Er det bare sjovt at åbne, hva'? Det er sjovt, han ikke kan lide den. Det er helt Han åbnede den. Åbner han den? Ja. Nå. Det er det, han gør. Den er åben. Altså ikke ud til det han gør lige nu. Vi skal da finde et par rulleskøjter, han kan lege med. Au! Au! Kig Så nu stikker han snart af med det. Annie, lige så stille. Gider du ikke mere nu? Jo, det synes jeg godt. Bare få en kasse. Det er lidt sjovt. Se dem. Det er fuldstændig samme. Hvorfor ser de helt røde, mine bukser?